det er noget af det bedste, computeren kan tilbyde jer som hvad skal man sige, sangskriver. Det er måder at slippe fri af jer selv på. Fordi det er så let at blive ved med at gøre det samme igen og igen. Både lydmæssigt, hvis man har fundet en eller anden måde at lave en lyd, man synes er fed nok på, og i forhold til at skrive sange. Og der kan jeg vildt godt lide at blive sådan sat fri ved at miste kontrollen lidt. Men det der med at snuble over et eller andet fedt, og så kunne bygge noget op omkring det, jeg kan bare mærke, at det er typisk de ting, jeg lytter på igen bagefter, også når sangen er helt færdig, og synes er det allerbedste. Explain my state without hope, turned and got far away. Der er mange derude, som sådan bliver for, synes jeg, nørdet omkring en genre. At det er det, de producerer, og det er stort set de eneste, de hører. Og når man gør det på den måde, så bliver man også meget tit inden for lige nøjagtigt den verden. Men derfor synes jeg stadigvæk, det er vildt spændende at sådan, udfordre sig selv og lytte til noget, som man normalt ikke vil gøre. Fordi det er typisk i mødet med det nye, at man virkelig bliver inspireret til at tage noget med sig. That's why I only do girls I barely just like.